Der skal meget til generelt for at overgå sidste episode, men velkommen tilbage til Draft til Glory. Jeg har ikke lige styr på, hvilken episode det er. Det har I forhåbentlig. Det jeg har styr på, det er, at vi har 616.000 coins for det sidste gang, der blev forkælet, hvis jeg husker rigtigt, 99-mæssigt, og tydeligvis gode rewards, så vi tjener en masse coins, og nu over 600.000. Det var også lidt stillestående i noget tid på rewards-fronten og coins-fronten generelt. Men 600 plus, det er fint, vi stræber efter en mil i dag. Nej, jeg ved ikke rigtigt, hvad målet er. Nu har vi ligesom fået 3 pakker. Hallo? Ja, okay, fair nok. Det gør ikke noget for serien, men fair nok. Vi har ligesom fået muligheden for at prøve 99-mæssigt. Og der er kommet footies siden, men det er jo bare primært sådan en SBC-kort. Nu pakker vi. Hvem? Allan? Okay, fair. Vi kan sådan, så ikke bruge det til noget. Så det er bare lidt gratis pack content her til at starte med. Så jeg ved ikke rigtig, hvad målet ellers er med Draft til Glory lige nu. Og I sidder nok og tænker, endnu en draft video. Really? Ja, endnu en draft video. De er sjove at lave. Jeg får godt nok mange kort lige nu. Pedro Porto. Eller gode kort, er det vel i teorien. Men draft er synes bare sjovt. Og selvfølgelig er det altid det der mål om at få en høj rated. Men det er ikke så meget i de her videoer. I det her video, der går det ud på at prøve sjove kort og vinde og få en masse coins der igennem. Og hvis vi har lige så godt pack luck til når packsene rent faktisk kan sælges, så tegner det godt. Fordi de er untradable, så det gør ikke nogen forskel. Ja, det er episode 37, kan jeg så regne ud. Og vi har så vundet 20 draft. Og jeg ved godt, at det der 192, det er det bedste. Men det går vi ikke efter. Eller vi vil gerne, men jeg prøver ikke aktivt. Sker det, så sker det. Det jeg vil, det er at prøve sjove kort. Og hvad der så er i draft pt, det må tiden jo så vise. Så ja, lad os hoppe i gang med endnu en episode af Draft to Glory. Og lad os se, om vi kan blive forkælet med ikke gode formationer. Det er tørt. Vi tager altså 4-4-1-1 er den sikre basic. Det er 4-5-1 også. Skulle vi sætte? Skulle vi gamble? Ja, lad os gøre det. Vi tager 3-4-3. Og så lad os se, om vi kan få nogle af de her nye sjove kort. Igen, han har et fuldstændig banger kort. Han har en moment. Jeg vidste ikke, han stadigvæk spiller fodbold. Men vi tager Hugo Sanchez, tror jeg. Jeg ved godt, det fjerner vores angriberplads, men han er ikke dårlig. Han er bare ikke skills. Venstre kant, Cristiano. No, ingen Ronaldo. Så har du i det mindste. Han er simpelthen ikke 5-star skills, El Shaarawy. Okay. Så tager vi shots. 99 pace, han må være sindssygt god. Kunne forestille mig, han minder lidt om Ansu Fati. Okay, Di Natale, han er 5-star skills. Perfekt. Så har vi stjernen til den her episode. Jeg ved ikke, om det kan blive overgået. Di Natales kort ser vanvittigt ud. Så ganske udmærket. Og her der får vi Brian Schill, der er ikke længere. Så vi tager ham alligevel. Der er ikke andet, der længere heller. Han er nok bedst, men han længere slet ikke. Hvad er det? Belgien? Oh, no. Comoros. No chance. Vi tager Brian Schill. Og så tager vi forhåbentlig noget Pogba. Det var lidt bedre i forhold til det andet, men det er jo ikke banger. Det er det her så sandelig heller ikke. Ward-Prowse slår mig ikke som typen, der har noget tysk på folk for. Men vi tager ham for kemien, og så håber vi lidt bare kan udskifte ham. Vi kunne også have kørt fransk tema. Icon er stadig en ting, de er ikke moments. Okay, de ligger ikke grønt til hinanden. Okay, skal vi sikre. Riggen, han vil altså hellere have en backhand. Han har vel 4 skills, han er 4-4. Så han ser fin ud. Sorry, Bix. Men vi tager Riggen. Og så en prim centerback her. Virgil. Og vi tager Ruben Dias, det er heller ikke til at brokse over. Så er der allerede nu sådan fint med kemi. Vi vil godt lige bruge noget mere prem herude. Stabil. Kalulu, tror jeg vidste, jeg prøvede, hvor han vidste var dårlig. Men nu giver vi ham en ny chance. Så prøver vi igen. Premier League, Kimbembe. Van Dijk, det er faktisk fint nok. Fordi så kan eventuelt smudge eller pop shot han ned. Og så er der sådan set et god kæmpe. Så ved du hvad, vi tager Van Dijk, bytter rundt, plus 10. Og så ser det jo fint ud. Hvis vi lige kan få en prem målmand, eller... Ej, hvad er det her? Er der overhovedet noget, der linker til... Okay, det var der heldigvis til Kululu. Det er så normalt, Chesney. Det er grund nok til at tage det. 92 rating. Så kan vi slår rekord. Vi kører videre. Please. Det er et perfect link. Det kan jeg ikke brokke mig over. Så er der god kamp. Han har bedre kort, men vi nærmer os faktisk. Hold op, det kan blive godt det her. Imagine, jeg fik 193 nu. Når det ikke er en draft challenge. Nej, men det er normalt 194, jeg går efter. Nå, der er fuld kamp nu, går jeg ud fra. Er der ikke det? Tag Rashford ind. Ej, det er flabet det der. Men okay. Hvad nu, hvis jeg bytter rundt? Ej, hvad så, hvis jeg gør sådan der? Ej, hvis jeg gør sådan der? Ej, okay. Hvis jeg gør sådan der, heller ikke. Okay, de er nære med kemien, men det er fint nok. Joao Felix vil jeg hellere bruge i stedet for Hugo Sanchez. Så det er en fin indskifter. Her du for... Hvad har du? Okay, det er weak foot. Ved du hvad, det er heller ikke dumt. Timo Werner så offensiv med plads, tror jeg. Det bliver nok i stedet for Shota. Men ja, Timo Werner er i hvert fald bedre og generelt god. Så der igen, drømmen lever os også for 192. Fordi hvis jeg lige sætter Felix ind nu, så er det lidt 93. Den der kemi der, skal bare holde op med at være så flabet. Jeg kan godt få den op på 99. Kan jeg virkelig ikke få den højere? Tænk, hvis jeg rent faktisk fik det. Nu går vi efter det. Jeg skulle sige aktivt, og så får Mukhtar. Det kan jeg jo sjovt nok ikke falde på, men den stiger heller ikke. Det havde ellers været imponerende. Falder nok nu. Jeg prøver at tænke, om der er nogen, jeg skal tage i forhold til... For jeg kan for eksempel, jeg kunne tage Albrighten, og så vil han
Ward-Prowse vil få mere kæmpe, så vil Di Natale falde, så det vil ikke gøre en forskel. For en sikkerheds skyld, der tager vi ikone, fordi det ligger grønt. Det giver faktisk fuld kæmpe. Ja. Okay, ja, præcis. Knowledge og Big Brain og sådan noget der. Så, det kan være. Jeg vil gerne have ham ud igen, skal lige siges. Ja, se. Hvorfor er det altid, de sidste spillere altid skal være så dårlige? Den er der godt nok stadig. Sygt nok. Men det er 92, det er jo 93, vi skal have. Nej, så er det jo lige meget. Oh, goddammit. Jeg troede faktisk... Okay, nu ved jeg godt, det også begynder at blive dårligt her til sidst. Men jeg glemte lige, det er jo 93, vi går efter. Det er ikke 92. Men hey, overall, ikke en dårlig draft. Og ser frem til, vi tager jul. Jeg slutter på 91. Umuligt, det tæller jeg ikke. Byt rundt, sådan der. Godt så. 192. Stabilt. Ved du hvad, det kan vi ikke bruge os hele år. Jeg glæder mig til at prøve din tale. Og så glæder mig til at prøve Werner. Og så ved jeg ikke, jeg ved også, Mukhtar har også sindssygt kort. Så han er altså heller ikke en type, der udelukker at spille. Der er bare ikke lige plads til dem alle sammen. Og jeg føler lidt, jeg mangler nogle centrale midtbanespillere. Kan du spille derinde? Vi presser nok til tronen. Vi vinder nok ikke den her draft. Så har jeg ikke sagt for meget. Men ja, jeg ser dem, der skal byttes rundt. Eller jeg skal i hvert fald lige have en træner, kan jeg se. Kan vi få Bo Henriksen til jul? Er det også sjovt? Ja, vi tager portugiseren, Paulo, og så er det ellers det. Okay, det bliver lidt svært at presse alle ind, jeg gerne vil. Så sådan en som Mukhtar og Riggen og Fati, jeg tror simpelthen ikke, de får spilletid. Så det vi nok gør, er nok at smide Joao Felix ind i stedet for, lad os sige, Ikone. Og så tror jeg, vi fyrer Werner ind i stedet for Hugo Sanchez, for ham har jeg bare ikke. Jeg har bare ikke noget behov. 3 skills, nej tak. Og så fyrer jeg jo Upamecano ind i stedet for James Ward-Prowse. Og så fyrer jeg nok... Kan han ikke 4 skills? Jo, så tror jeg, jeg fyrer Kalulu på midtbanen. Han er også fin i aflevering. Det kunne også være Diaz. Okay. Jeg tror ikke, I var enige i den beslutning. Men ja, der er noget galt med FIFA 22. Det kunne godt have fortalt jer for lang tid siden. Og ja, til folk, der har set min Fall Guys video, så vil I vide, at jeg har haft det her problem et par gange. Og der blev det altså ved i Fall Guys. Men der er det ikke så store konsekvenser. Der gik jeg bare ind i et nyt game. Det kan jeg ikke bare gøre her. Så den der fejl med at crash, skal helst ikke ske igen. Tak. Men ja, lad os se, hvad vi har i første kamp. Der står den på... Ja, okay. Det er til at tale med for sit liv. Altså, man kan egentlig godt mærke, at Hugo Sanchez er egentlig ret god. Så det er lidt en luksusspiller at skifte ud. Han har gode stats, og kan godt drible. Men han kan ikke lave skills. Så ud med ham. Og der er ikke offside. Altså, det kunne jo faktisk ikke være en dårligere start. Hvorfor skifte... Jeg ved ikke lige, hvorfor den skiftede vand til min målmand. Jeg var sikker på, at jeg kunne nå at trække offside'en. Men jeg rusten tydeligvis, og vi er bagud. Og det der tremands der, jeg er jo ikke lige vant til, at der ligger 3 centerbacks og ingen backs. Så det gik lige pludselig lidt stærkt i den kontra, men sådan det. Bang, så går det stærkt op. Di Natale afsted. En slu vending, Di Natale. Mr. 97 rated. Ind på midten, der har vi ham. Kom så, Di Natale, du er stjernen. Du ved det, du viser det. Ikke endnu. Rashford bryder. Hvor har vi der ligger Werner? Og ind, og så er der mål. Så er der mål. Di Natale, første base, det er lunt. Forhåbentlig er det ikke den sidste. Igen, det klæder ham ikke nummer 5. Men så er det fint nok, vi er tilbage. Og det varede lidt længere tid, end jeg havde forventet. Hans Werner hætter simpelthen den der forbi. Okay, der var jeg sikker på, at der stod 2-1. Så han er ikke nogen Messi. Det er han ikke, men han er god, Di Natale. Og det er du også, Werner. Kom så, Timo. Og 2-1, og så er vi ellers foran. Det er godt så. Den er god i kontra, den her formation. Det kan jeg godt lide den til. Men når modstanderen kører kontra, så er du sårbar. Sårbar dansk, sorry. Her ligger han hernede. Prøv at se igen. Kontraen, vi straffer bare. Di Natale, og vi får masser i feltet. Hvem har vi herinde? Det bliver Xhota. Og vi får flere med. Rashford. Glem bolden. Rashford. Det er en... Hold det op, en sukkerbold. Rashford. Joao Felix, please. Ja, ved du hvad? Vi stjæler den fra ham. Er du gal en bold for Rashford? Fair nok. Og så kommer Di Natale lige og stjæler. Det er fint. Mål 7, jeg kan lide det. Og så kommer Xhota. Boostet til 99 pace. Så skal han ikke indhentes af Allan eller nogen. Det skal han simpelthen ikke. Her er han. Og midten. Og videre. Ja, jeg giver den altså til Di Natale. Ham stoler jeg bare lidt mere på. Og med god grund. Hattrick på en halv time. Og han kan også lægge sukkerbolde. Eller hvad? Tæt på. Ah, vi gik en pres. Det virker. Der er Ten Hag-effekten har virket på Rashford. Og... Ja. 5-1. Den sparker han bare ind. Og det ved du bare. Se, min Werner har sparket den ind. Så siger det bare. Måske fordi det er mig, der styrer den. Skal han have en til? Jeg tror ikke, han er offside. Jeg tror, venstrebakken hænger. Det gør han også. Kom så, Di Natale. Kom så. Er I klar? Okay. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Undtagen, jeg skulle nok bare skudt. Men der står 5-1. Og han... Altså, i første halvleg. Jeg må godt hygge mig lidt. Det er ikke fordi, det bliver spændende, det her alligevel. Så er vi her igen. Joao Felix. Hvor er keeperen på vej hen? Havde det altså ikke bare været nemmere at quit? Havde det ikke det? Det havde det jo så nok tydeligvis ikke. Eller så virker han start knap ikke. Der er jo trods alt pause nu. Det kan være, han smutter nu. Næh. Ja.
Det er faktisk godt sparket. Ja, okay, jeg tænker, at det vi gør nu, det er, at vi bare lige skruer flere mål. Så ser I dem. Hvis ikke, så lad os bare komme videre. Jeg har ikke behov for at skrue flere mål i hvert fald. Så skal det i hvert fald være sådan nogen som det der. Det var faktisk godt sparket. Fordi det her, det er sådan, det får jeg ikke så meget ud af, for at sige det lige ud. Men 8-1. Flot. Ej, den skal slet ikke ind 0-2. Det kan jeg ikke lige magt. Vi skal i hvert fald lige skrue ind til. Og sådan der, 9-2. Vi kan lige så godt gøre det til 10, nu vi er i gang. Ej, mener han det? Det er bare flattet. Nå, ja ja. Solid start, Di Natale 4 mål i første runde. Sjov Felix også med et hattrick. Og med det videre til kamp nummer 2, som forhåbentlig må blive bare en smule tæt op, så længe vi vinder. Runde 2 byder på femmands. Det magter jeg simpelthen ikke. Men Messi på højre ving, Bakke. Interessant valg, vil jeg sige. Det er sådan en Messi, hvis han skiftede til Chelsea eller sådan noget. Så var han ikke bare blive smidt dernede. Jeg skal også lige vende mig til, at ham er rent faktisk... Vent, okay, jeg ved godt, at jeg kom bagud nu. Det er lige gået op for mig. Jeg kom også bagud til ham den anden, så det betyder ikke så meget. Jeg er åbenbart bare dårlig fra start af, så ved vi det. Men ja, jeg skal lige vende mig til ham, at han med sikkerhed er bedre, end ham vi mødte før. 100%. 110%. Det kan så sandelig også mærkes. Den der i to der... Puha. Det skal ikke være to, vel? Og der er ikke offside. Okay, det er halvkritisk det her. Han er god, ham her. Åh, jeg bliver exposed lige nu i den her formation. Jeg har ikke nogen backs. Og han har 5 backs, føler jeg. Okay. Okay. Der er spillet 11 minutter. Hvad sker der, mand? Kom, Di Natale. Rullette. Jeg vil bare have nogen marginaler med mig. For det har jeg altså ikke indtil videre. Der, please. Rejs dig nu op. Rashford, løb. Og så får jeg heller ikke den der... Nej. Det er jo decideret kritisk, det her. Jeg bliver faktisk kørt over. Jeg kan lige så godt sige livet. Det er ikke kønt, det her. Please. Jeg bliver spist fuldstændig. Mike, du har hænder. Han får bare alle de der returbolde. Okay, jeg er faktisk i tvivl, om han har hænder. Det er for vildt. Hvad kunne... Han pauser. Hvad? Okay. Jeg quitter ikke. Jeg burde quit, men det kan jeg ikke få mig selv til. Så nu er det virkelig bare om at tage mig sammen. Okay. Nu ved jeg faktisk, hvordan mine modstandere har det, når jeg beder dem quit. Efter, ja, de samme resultater på samme tidspunkter. Men til mit forsvar, der kan jeg så også mærke, at de kan ikke finde ud af FIFA. Jeg synes personligt selv, jeg godt kan finde ud af FIFA. Jeg er bare ikke lige skarp i den her formation. Men det kommer nu. Der. Please. Det er bedre. Der er fremskridt. Der. Sean Felix. Helen. Videre. Ja, så er den der. Så er den første. Ej, come on. Hvor går det langsomt, Kalulululu. Fortsæt løbet. Der. Di Natale. Det er også en dårlig aflevering, men han får det til at virke. Det var den første. 4-1. Værsgo. Timo, du skal bare løbe. Du er hurtig. Det er du sådan set også, Rash. En lille boldhul. Tilbage. Stærkt. Og der, Di Natale. Og langt hjørne. Ej, nu må det gerne holde. Sjov Felix videre. Og der brænder du forhåbentlig ikke. Hvorfor er det, jeg bruger ham der, Kalulu? Han er jo håbløs. Han skulle have haft et hattrick på det her tidspunkt. Og så bliver jeg bare exposed på den omstilling en gang til. Please, tak, Mike Dunn. Ej, come on. Jeg ved godt, Ronaldo er sådan okay. Men det er jo tilladt at tackle. Jeg vil egentlig gerne have den ind til ham der. Og så lige igennem. Ja, få den videre. Så er det Kalulu. Skal den prøves? Nej, videre. Ej, han vender simpelthen som en traktor. Det giver ikke nogen mening. Ja, og det skal jeg love for, at det gør Eto ikke. Rykker lige herover. Ja, det virker. Altså, det kan seriøst godt lade sig gøre det her. Jeg skal bare lige sørge for, at den rører hen til de rigtige spillere, i stedet for at det altid er Kalulu eller sådan noget. Især hvis jeg lige rammer. Lige en skruing ind pausen. Please, ikke ram Allison. Jeg skulle lige have scoret 6 mål i første halvleg. Jeg burde faktisk have været foran. Er det ikke vildt? Men det er jeg ikke. Goddammit. Jeg er faktisk bagud med 3. Det er godt nok kritisk, det her. Nej, så skal jeg ikke indgå på kickoff. Jeg skal ikke indgå på serie. Please. Hvorfor? Jeg indkasserer altid på kickoff. Nu er det -4 igen. Og det burde det ikke være. Det er legit på grund af bumsen op foran og hans Allison, at der står 5-1. Det giver ikke nogen mening, det her. Primært dig, faktisk. Kan jeg så ikke skrue på den nærmest kick-off? Nå, sikkert offside. Også bare den, der ryger ikke engang igennem. Ja, okay. Men jeg prøvede. Okay, der var oprigtigt
chance. Det er faktisk godt lavet. Der var chancer for comeback, men jeg scorer ikke på mine chancer. Og så sejler det da fuldstændig ned i det her forsvar. Det er selvfølgelig en blanding af min skyld og formationen. Måske primært min skyld. Please, Werner, løb. Du er en hurtig mand. Forbi Rüdiger. Over til Di Natale der. Og det er jo også sindssygt, hvor godt Alisson står. Det er jo fuldstændig urealistisk. Han tager jo alt. Det kunne du lære noget af, Meichner. Werner. Ja, ja, præcis. Det var vist bare aldrig min kamp, det der. Altså, jeg vil sige, jeg kunne simpelthen ikke spille en draft med James Ward-Prowse på midtbanen. Men jeg føler lidt, det har kostet både at smide Kalulu på midtbanen og fjerne ham fra forsvaret. Og så vil jeg også gerne have haft hans Alisson, men det kan man selvfølgelig heller ikke lige gøre. Bare pas og skubbe kick-offen nu, hvor det er for sent. Nej, det kan jeg ikke. Jeg forstår ikke, hvordan folk altid gør det mod mig. Skruer han nu, så quitter jeg. Altså, jeg kan simpelthen ikke magte, at det bliver ved det her. Kom så, Werner, op. Di Natale. En hel til. Det var ikke den find, jeg prøvede på, men den virkede. Og Werner. Skruer. Endelig. Altså, hvor dårlig er jeg til at forsvare? Jeg forstår det ikke. Altså, jeg ved godt, jeg er dårlig, men kommer det er hver evig eneste kick-off. Hvordan gør man? Lær mig det. Jeg når lige at få bare en lille forhåbning om det kan lade sig gøre. Det er ikke umuligt at lave comeback. Og ja, så sker det samme hver gang. Skal vi lige pynte lidt med Di Natale? Han er rent faktisk sjov at spille med. Det synes han så ikke, jeg måtte nyde. Det har vildt været fedt at prøve Di Natale. Selv Werner har faktisk været god. Det er synd, jeg har været dårlig. Kom så, Werner. Bang. Ja, okay. De er danske prøves. Det var ikke dårligt. Det var det der. Prøv at se ham igen. Han fortjener bedre Di Natale. Det gør han virkelig. Han har gjort det godt. Og nu scorer han også lidt bangermål. Der tæller for 5. Kom nu. Comeback. Ah, okay. Og jeg vil gerne spille flere kampe, så jeg kunne nyde ham der noget mere. Men så skal man ikke indkasse 7 mål. Det er sådan ret dumt. Ej, Rashford. Hvor skal du ned og træne, hvis det der det var din fysik? Du blev jo skubbet væk af vinden. Og så går der 4 sekunder senere. Og ja, så scorer han ikke. Altså prøv at tænk. Hvis Alisson ikke var så god. Jeg har virkelig haft muligheder for at gøre den her kamp mere tæt, end den er. Men det er jo igen selvforskyldt. Di Natale. Bang. Ej, okay. Du hygger Alisson. Det vil jeg give dig. Du er godt nok vanvittig i den her kamp. Jeg plejer Alisson ikke at være en af de der keep. En af de der keepers, der aldrig tager noget. I ved, ligesom... Ligesom Meichner, tydeligvis. Og så er han bare vanvittig i den her kamp. Jeg føler, det der mål er det opsummeret den her kamp meget godt. Jeg ved godt, det er meget dobbeltmoralsk at sidde og spille videre, når jeg ved, at jeg ikke vinder. Det er bare for hyggens skyld. Jeg sidder lidt bare viber. Okay. Nej, nu holder det. Nu viber jeg ikke længere. Prøv at tænk, hvis jeg ikke kan sidde 10 mål i en kamp. Der er chancer for det. Okay, nemmere. Der er spillet 90. Okay, det sker ikke. 8 mål. Hvornår har jeg nogensinde indkasseret 8? Jeg har sat en personlig rekord. Det er aldrig sket før i Draft to Glory. Det værste er det selvfølgelig en dårlig rekord, men I har lige været vidne til historie. 8 mål. Hvordan giver det nogen mening? 8 mål. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det ikke. Og er det vildt at sidde og tænke på, at jeg synes, det var ufortjent. Det ved jeg ikke, om jeg kan tillade at sidde på at sige, men... Jeg skulle have skruet flere. Altså igen, forventet mål siger heller ikke, at det var sådan så stor forskel. Igen, de mente stadig, at det skulle være ham, der vandt. Og det er også fair nok, han havde 16 skud. Men han skruede på 8 af dem. Den her video, den skal lukkes af hurtigst muligt. Jeg skal i seng. Det er pinligt, det her. Også bare, jeg vandt 9-2 i første runde. Og jeg ender med en plusmål skrue på sådan 1. Det giver ikke nogen mening. Nå, hvad har I til os? 10. Ja, okay. Man kan jo ikke være lige heldig hver gang. Jeg var også uheldig. Jeg var godt nok også dårlig. Altså, det, så når det bliver kombineret, den strøm, okay. Så i et spil som FIFA, især FIFA 22, så bliver det svært at vinde, når du både er dårlig og uheldig. Men sådan er det. Vi hiver nok ikke de der store bangers hjem, som Allan og sådan noget, som vi gjorde i starten. Og profit? Nok heller ikke. Jeg kunne godt bruge en Maximovic-profit på den her episode. Men det får jeg ikke, især ikke efter den der joke. Og sidste pakke, den skal bare overstås. Altså, jeg forstår ikke noget. Hvordan kan man være så dårlig? Det giver simpelthen ikke nogen mening. Jeg beklager. Det er selvfølgelig også lige en periode FIFA, hvor jeg ikke spiller. Jeg spiller faktisk kun draft.
Men så burde jeg også være god til det. Men jeg spiller mindre FIFA. Så det øvelse gør lidt mester. Og PT, der er ikke meget øvelse. Og det kan være, at jeg burde vende tilbage og spille lidt Weekend League eller andet. For det der, det var horribelt. Men hvis I alligevel ikke synes, at den her episode var helt horribel, så må I gerne smide et stort like på den. Bare et lille medlidenheds like. Fordi det nederlag gjorde ondt. Og selvfølgelig subscribe, hvis I af en eller anden grund har ventet til, hvad var det, episode 37 af Draft the Glory. Og så ses vi altså bare næste gang. Hej hej.